Goddag og velkommen til Quint TV. Jeg hedder Rasmus, og i dag vil jeg vise jer de her produkter fra Quints hjemmeside. Her har vi en grøn Adidas Original Zipper Jacket, Slim Converse sko, Levi's Engineered Jeans, en New Era baseball cap og en Desert t-shirt med Britney og Madonna. Nu vil jeg lige prøve tøjet på, så vil jeg vise jer, hvor godt det ser ud. I will say yes. I will say yes. Det var Quint TV for den her gang. Husk at subscribe for en masse flere videoer. Tak fordi I så med.